Goddag alle sammen, og velkommen til Lupinvej-podcasten. Jeg prøver noget nyt i dag. Jeg har sat mit webcam op, så nu kan I se mit pretty face og alt muligt. Lyset herinde er shitty og alt muligt, så det må I lige overleve med. Men jeg synes, det kunne være sjovt lige at vise den næste del af Resident Evil 4 Remake efter demoen. Fordi jeg tænker, at ret mange af jer har spillet demoen nu, og har ligesom fundet ud af, hvad der er hvad der er der i at finde. Og det er selvfølgelig den her Chainsaw Dude, som infamøs Chainsaw Man, man skal have dræbt i starten. Jeg fik ikke dræbt den igen. Altså, det er ligesom... Ligesom med i det gamle, der fik jeg heller ikke dræbt ham. Nå, okay. Jeg brugte alt for mange skud og løb rundt forvirret og alt det der, men stadigvæk en god underholdning. Men ja, nej, jeg vil bare lige vise jer sådan en lille halv time af, hvad der sker, når man gennemfører den del af spillet. En ting, jeg rigtig godt kan lide. Jeg har altid godt kunne lide ved firen. Det var, hvor fjollet det egentlig var. I sammenligning med de andre, som også er fjollet i sig selv. Men hvor åbenlyst fjollet det hele var. Og det er skønt, at det her stadigvæk er lige så fjollet. Hvis der er nogen, der kan huske, så er der brown chicken eggs, som du kan samle op. Og så var der også de her, som for some reason er bare over det hele. Så er sådan nogle små side missioner. Yes, piggy lay down. Som man kan samle op og gennemføre osv. Så hvis I kan huske i det her område, så når man kommer ind, efter man har overlevet kaoset, som er den første by, så vil man opleve, at der sådan plejer altid at stå en derhen, og så var der en anden, der stod der. Og det skete også her. En ting, jeg ikke kan huske, og det kan godt være, det er bare mig, der skal tilbage og kigge på nogle gamle videoer, det er, at der kom sådan en gigadude ud også, med en kæmpe hammer. Som er basically sådan en chainsaw dude, bare med en hammer. Og jeg er sådan, det kunne jeg slet ikke huske skete i det gamle, i den originale udgave. Så der er... Med min dårlige hjerne, hukommelsesmæssigt, så kan det godt være, at der er nogle ting, der er nogle ting, der føles anderledes, men der er også nogle ting, der føles meget same. En ting, jeg dog rigtig godt kan lide, det er save-systemet. Hvis man går ind her, så kan man save, ligesom man nu plejede at gøre. Men hvis jeg også ser herop, så er der mulighed for herinde også at kunne tilgå sin stash og sit storage og alle de der forskellige ting. Der er sådan nogle charms, du kan enable. Jeg ved ikke, jeg fik fat i deluxe-udgaven, så jeg ved ikke, hvor meget af det her er standard, men der er sådan nogle ting, du kan putte på, som gør nogle forskellige ting, så der er sådan, der er 30% mere ammo, craft, bonus, whatever det sådan egentlig betyder. Men det er bare egentlig meget nice, at det er blevet mere streamlinet, at der ikke er sådan, så er der en kasse ved siden af, du også skal tilgå, og så skal du tilbage igen, og så videre. Det er nice, at der er bare sådan en straightforwardness på en eller anden måde, som jeg godt kan lide ved det. Spillet kører fænomenalt. Det her er basically alt sat til max. Det eneste, jeg ikke har tændt for, er raytracing, fordi at lige pt. Er der nogle weirdities med raytracing, som er, at det ikke, jeg ved ikke helt, om det ikke fungerer, men jeg så også noget med Digital Foundry, der også snakkede lidt om, at virker som om, at raytracing måske er lidt bugget her fra start af. Jeg satte det til, at der var ikke noget, sådan, der ikke kørte. Det er jo ikke sådan, at det, gjorde frameraten tanket eller noget som helst. Så jeg tænker, at det nok virker, men nok ikke som intenderet af det, jeg oplever lige pt. Men lad os prøve at komme videre. Som I kan se, så er vi stadig Leon S. Kennedy. En ting, de har gjort lidt mere med spillet nu, det er at have inkorporeret, hvad der sker i toren
meget mere, og har lavet en sådan en hurtig forklaring omkring, hvorfor er det, han er her nu, og hvordan er han blevet så god til at lave roundhouse kicks og alt det der. Og det er sådan, at han er jo blevet trænet af de her styrker og så videre. Så der er sådan en okay forklaring, og han har stadig ikke det her fantastiske haircut, som kun Leon S. Kennedy kan køre. Der er nogle bonus ting, jeg har fået med, som er, at jeg kan tage sådan nogle her. Det skal I bare se. Yeah! Så ligner man bare en dude, douchebag dude fra 2003-4-5 stykker. Men lad os prøve at komme videre, og så ser vi, hvor hurtigt jeg dør. Så en ting, som jeg lagde i hvert fald mærke til, som er faktisk den største forandring indtil videre i spillet, som jeg har faktisk rigtig svært ved at falde ind i, det er controls, der er noget auto-aim for some reason. Controls, det her med i de gamle, hvis I kan huske det var meget sådan der, og så kunne man køre den rundt sådan i sådan et lille område med sigtekornet. Hvor nu er det basically bare, at du har sådan frit spil. Så det gør også bare, at fjender, encounters osv. er langt mere intense, end de plejede at være. Det var de også dengang, men de er blevet meget voldsommere nu. Her lige lidt med crafting-systemet. Så det var lidt weird i starten, igen, fordi jeg har altid været vant til, at det var sådan en, du skulle altid, selv mixte, selv finde ud af, hvordan tingene hang sammen og så videre. Nu er det mere sådan, at spillet bare forklarer dig, hey, idiot, du skal gøre sådan her. Hvilket egentlig er bare meget nice. At det ikke bruger for lang tid på, og man skal sidde og finde ud af, hvad det er, det ene og det andet er. Men det er dejligt. Altså, de har gjort nogle gode ting. De har streamlinet alle de ting, som jeg havde sådan ønsket, der var streamlinet. Måske ikke dengang, men bare sådan, at hvis de skulle lave det igen, så det her, det er bare, det er en god ting. Det er en god måde, de har gjort ting på. Det er nok det, jeg prøver at sige. Der er i starten, hvis man kan huske det i det originale, så er der en hund, man kan redde. Hvis man er hurtig nok til at komme hen og redde den fra sådan en bear trap ting. Nu har jeg prøvet starten tre gange, måske fire gange, for at se, om jeg kunne redde den hund. Og det har jeg altså ikke. Jeg har ikke kunne redde hunden. Så det kan godt være, at hunden ikke længere er en primær del af den her ting, du kunne gøre, hvor du kunne sådan få lidt ekstra hjælp senere i spillet. Ruby. Jeg skal se på kortet. Hvad er det? Nå, det var den der, jeg ikke kan komme hen til endnu. Hunter's Lodge. Så vi har lidt forskelligt, vi vil kunne sælge til vores Warrior Boring mand, som jeg har hørt, at de har lavet om på på hvad han siger. Så han siger ikke længere det sædvanlige. Og nogen siger, at det lyder bedre nu. Motherfucker. Det tror jeg ikke på. Og andre er mere sådan, nå ja, det er bare den samme ish stemme. Lad os prøve at se lidt. Lago. Lake's got to be this way. Så Resident Evil 4 var faktisk mit allerførste Resident Evil spil. Jeg havde prøvet 1'eren på PlayStation 1 og kunne huske, at det kunne jeg bare ikke lide, fordi jeg kunne ikke lide måden man styrede spillet på. Det var weird. Jeg synes det var bare, det var nede. Plus jeg kan huske, at jeg synes, det var nogle underlige måder, de snakkede på. Med Jill, the master of lockpicking, eller hvad hun var. Alle de der weird ting, men også en del af charmen. Men Resident Evil 4 var det første, jeg fik fat i. Jeg tror, det var
mit første GameCube-spil også. Efter jeg havde set GameSpot anmeldte med Greg Kasabin, og jeg kan huske, det var bare... Det så fantastisk ud. Altså, fordi hvis man kan huske tilbage med GameCuben, GameCuben var basically ved at... Jeg var ikke ved at forsvinde væk, men den manglede spil. Så der kom ligesom de her Capcom 5, som de hed, der skulle lidt løse, fikse. Ja, I er star. GameCube manglede spil, så Capcom lavede sådan 5 titler, som alle sammen var ret fantastiske, alt fra Beautiful Joe til Resident Evil 4. Og Resident Evil, det var bare... 4'eren var bare fænomenal. Det var så fucking scary på alle områder. Og det var sådan et, hvor jeg tror, at alt den fjollede element af spillet, sådan måden han... starter med at sige, where they all going, bingo, og så videre. Jeg tror ikke, jeg forstod fjolleheden af det spil før meget senere i mit liv. Sådan noget der, for eksempel. Kommer du her? Ja. Så ja, jeg tror det er sjovt at komme tilbage til det her og se hvor fjollet det egentlig er. Fjenderne er blevet, hvis man har spillet det gamle, var meget sådan aktiv i forhold til hvordan de sådan prøvede at flankere en og sådan de svarede frem og tilbage med hovederne og så videre for man, hvad hedder det? Ramt ved siden af og så videre. De er blevet meget mere aktive nu selvfølgelig, fordi at man har meget mere kontrol over Leon. Der er meget mørkt. Og det her, det er totalt bare mig, der sådan rambler lidt, for jeg tænkte bare, at det kunne være sjovt. Resident Evil 2 remaken er jo også ligesom et med at være ligesom guldstandarden for de her remakes. Så jeg er også igen, jeg er nysgerrig på at se, hvad... Haha, det kunne jeg godt huske. Hvor meget Capcom har ændret, hvor meget de ikke har ændret fra... fra 4'eren af. Det kan være, vi kan prøve at lokke nogle af dem. Men det var sjovt. Det sjove er jo også, at Resident Evil 2 og 3 remake, det er et helt andet... retning, hvis man siger, at de spil skulle remakes i. Fordi det er, igen, det er meget ældre spil. Og Resident Evil 4 er også et gammelt spil. Det er fra 2005. Hvad hedder det? Der er nogle... Det er et eller andet sted. Hvad hedder det? Så det vil nok ikke føles lige så nyt. Så jeg er mere nysgerrig på sådan, hvor meget har de valgt at sige, jamen det her er vi faktisk, skal man sige, stolte af, at veje det gamle spil. Og indtil videre, at den del, jeg har lagt mest mærke til, det er nok sådan
at det stadigvæk får lov til at være fjollet. Hvilket er nice. Det er dig, der står og snakker der. Wow. Nu kommer vi op til hende. Crazy lady der. Oh, air trap. Give me a break already. Sæt med også bare mange dynamitmennesker den her gang nu. Oh, sunshine. Jeg skulle ikke huske, der var en til gamle. Men ja, Resident Evil 4 var bare meget mere action-orienteret, end, end det gamle var. De gamle spil. Det var jo nærmest bare, hvis du så en zombie, så var du fucking done for. Men det her var Capcoms måde ligesom at komme hen mod det vestlige marked og fuldstændig sådan reinvente action third person shooter genren for især konsoller. Man kan sige, at sådan Max Payne selvfølgelig allerede eksisterede, men men Resident Evil 4 gjorde bare meget for at skal man sige mainstream hele sådan den verden third person shooter. Hvilket var nice. Det var sweet. Jeg ved ikke hvor mange. Jeg tror jeg gennemførte 4'en. I don't know. Jeg vil næsten sige den der kliché. Jeg har i hvert fald gennemført det 10 gange, og jeg tror legit, at jeg har gennemført det mere end 10 gange. Det er sjovt at se sådan de der små underlige ting, som der er blevet ændret. Det ene der er selvfølgelig bare, ja, grafikken er jo selvfølgelig bare meget bedre. Det er sådan, ja, det siger sig selv. Men det er sådan nogle, underlige ting. Sådan, hvordan de har valgt at tilgå verden på, og så videre, som er meget anderledes. Så skal vi fjerne de her fucking solbriller. Siger kortet. Expanded map treasure. Det er derfor jeg tror aldrig jeg vil. Det vil godt være jeg vil kunne gøre det på et eller andet tidspunkt. Men jeg vil, hvis jeg skulle sidde og lave let's play sådan stuff, jeg tror jeg vil være rigtig rigtig dårlig til det, fordi at jeg er sådan en person der skal tjekke alle områder. Jeg skal se alt. Jeg skal være sikker på at jeg ikke har misset den ene og den anden ting. Nå, okay. Nej, hvad? Oh my god. Jeg kan ikke klare det. Jeg kan ikke klare ideen om, at der er noget her, jeg misser. Der var det. Så kan jeg slappe igen. Sapphire. Så kan vi jo faktisk gå ind og
gøre... ikke i den her. Det vil vi ikke. Vi vil gøre det i den der. Rejoice. Så har vi da noget at sælge. Nå, lad os prøve at komme videre. Nu er jeg løbet rundt. This the place. This the place? I don't know, Leon. Det her, det er nok bare sådan igen, vi ikke kan gøre noget med os. Ups. Skal vi lige tage Lost the Suit Gun? Boom. Men bare detaljerne. Altså, der er så mange detaljer. Little dog. I det her spil, det... nonsens sagt det. That's a creepy photo. Der er ikke noget, vi kan interagere med. Der er ikke et eller andet ting, der gemmer sig. Nej. Hvad har der været her? Jeg elsker altid at se sådan, hvordan de laver environmental storytelling. Again, I'm sorry, man. That's just how I play video games. What's that noise? I fucking check out shit. Og især i gyserspil, fordi I am a scaredy cat. Okay. Ah! Lige præcis, Leon. Og Leon har jo sit sit super lækre, hvad hedder det? Brandon Fraser The Mummy leather jacket, bomber jacket. Ugh. Hvad er det vi er på? G virus. Kan jeg lige huske. Oh, this is no good. This is no good. No, this is no good. This ain't no... This... I don't like this. Ah, I'm there. Huh. That hurts, you know? It seemed like you really wanted to talk. How observant, senor. Now, say, you got a smoke? You know, those things will kill you. Oh, well, maybe just untie me then, huh? Joder, not this guy! And I'm not... Who are you? Oh, I never started. Stop right there! Nice. Så han var jo basically Mr. X, Mr. T-tingen, troede jeg, der ligesom skulle være den, der ligesom fulgte ind igennem hele spillet, og jeg er så glad for, at de aldrig gjorde det. Fordi det er scary. Oh, chapter end. Okay. Chapter results. Oh, okay, så kan vi få point, og det er alle de her point, det er sådan noget, du kan bruge senere hen, eller ikke senere hen, hvis du går ind til main menu. Så kan man typewriter bruge dem til at få modeller og så videre, så du kan sidde og se på hvordan art stuff og så alt det der, all that good stuff. Next. Nej, de prøver at køre lidt videre. Se hvad der sker. Sacrificial lamb. Yes. You will receive our most sacred body. It begins
now. Er der stadig... det bliver jo spændende nu. Se, om der stadig er de her cutscene, quick time events, eller om de har bare sagt, det er jo ikke længere her, fordi, oh my god, der var så mange. Got your name? Leon. De er det gamle. I'm Luis. Luis. Guess you, me, picked the wrong spot to vacation, eh? Hey, stop it. You move, I move. And I'm beat up enough as it is. I can see you're thinking. Bet you've been in spots like this before, huh? I guess you're here looking for someone. One more guess. Maybe some missing señorita? Young girl? The president's missing daughter? Now. Perhaps. All right. See, heard chatter about moving a señorita. Moving her. Where? Who knows? But later, saw some men dragging someone to the old church. Ah, hanging with you, not healthy. Må jeg hellere være sikker på, at der ikke sker. Hvis jeg husker rigtigt, så er Walter Horning manden. Han burde være her et eller andet sted. Hvis det følger det gamle. Og så burde der være sådan en stor dal-agtig ting. Mineområde, man kommer hen til. Hey, we're not done here! Later, amigo. Shit, they took my gear. I don't like that. Condor One to Roost. I've located Baby Eagle. It sounds like she's being kept in some church. Great. That's good news. I heard it from this guy I met. It said his name is Luis Serra. There's something fishy about him. I need you to run a background check. We'll call Condor One. I'll see what I can find. In the meantime, make your way to that church. Right. I'm probably due for confession anyway. Condor One, out. Oh, Leon. Så det her kan jeg ikke huske. Og igen, jeg har spillet det for originalen så mange gange. Åh, gud. Åh, nej. Åh, nej. Stab. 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 Til stealth kills. Okay. Så det var i hvert fald heller ikke i det gamle. Det er sjove små ændringer, der er hister her. Hey, that's my gear. Det er nemlig. Jeg håber ikke spillet ender med at være et stealth game. Lige se, om han ender med at gøre noget, eller om han bare skal stå og sige... Jeg tror ikke, den kan være rigtigt, men... parrying! If you have a knife, you can parry an attack with space when the prompt appears in the bottom right corner of the screen. Det er dårligt sted at sætte den. Yes.
And a stab and a stab. No, sure, okay. Ooh. Det var fucking tæt på, det der. I want my stuff. Where's my stuff? Hvor er 50 cent, man har brug for? Where's my skull? Where's my skull? Fisher, motherfucker. Sorry. Men det er meget sjovt. Vi ser, at der faktisk... Er noget nyt i spillet? Det er... Altså, selvfølgelig er der noget nyt i spillet, men... Se, hvordan det er nyt. Det er så sjovt. Yeah! Nej, vi er jo egentlig okay. Guess we are okay. Vi crafted noget ammo. Ja, det venter vi. I'll be taking these back. That's a lot of knives, yo. Mange ting, jeg ikke rigtig kan gøre noget med, som jeg har sådan stødt ind i. Over here, stranger. Who's that? Let's do some business then, eh? Mm-hmm. Hvad er det der, vi lige kom? Oh, så er der en lille quest derinde. Okay. How are the requests coming along? Did you know that you can trade the spindles? Spindles? You see, blah, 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 blah. Yeah, you know. Okay. Rifle ammo. So we have it. Save it. Oh, so yeah. Jeg skal høre det. Det er vigtigt for mig, det her. Welcome. I knew I could count on you. I got something new for you. Ruby's all rubbish. It makes no difference. The price, well, that's our choice to make. Hey, så hvordan ved vi, at hvad der egentlig kan sælges? What? Oh, did you do that? Okay. We like our herbs, we do. Heal a man, kill a man, they do it all. Your weapons are in good hands, mate. I'll see you right. Yeah, han er stadig nice. Så der er stadig alt det her crafting og købe ting og det. All my wares are in tip-top shape, I assure you. Case upgrade. Hell, a bit yeah. More space never hurt anyone. Perfect size for you, stranger. Yes. Anything else I can help you with?
Come back anytime. Stranger. Jeg ved næsten ikke, hvor... Breaks over, I suppose. Okay, han er stadig... Han er god, ham, som de har fundet. Jeg ved ikke lige, hvor meget mere jeg skal vise spillet, fordi at... det er også sådan et, som man bare skal have lov til at nyde selv. Så vil jeg gå på udkig efter, hvad der var... Hvad der skulle være rotter eller et eller andet. Requests. Ah, okay, så kan vi selv faktisk følge med i det her. Stemme lidt over the rats. Lad os prøve at se, om vi kan finde en. Hvis vi ikke kan... Took care of a request. Well done. Nice. Nice work. What can I interest you? Så hvad er det vi så kan trade? What's that? How have we procured these curiosities? You don't want to know, mate. Hangander retains excellent penetration power with low recoil. Damn, yeah, it's not meant to give them. I don't know. Got a selection of good things on sale, stranger. Stranger. Nice and pleasant travel. Yeah. Men det er Resident Evil 4 remake. Det virker til at være en virkelig solid remake. Basically alle tænkelige områder. Jeg vil ikke sige, at det er den definitive udgave eller måde at spille Resident Evil 4. Det er bare en anden måde at spille Resident Evil 4. Fordi Resident Evil 4 stadig er et fucking fænomenalt spil. Jeg har svært med at finde ud af, om jeg vil sige, at man skal gå tilbage, hvis man ikke har spillet det gamle Resident Evil 4. Sådan, spil Resident Evil 4, det er sådan... jeg kan godt forstå, hvis nogen ville bare være sådan, nej. Too weird og too clunky og alt det der med controls. Så det er helt forståeligt. Men jeg vil sidde og nyde min tid med det. Se, hvad der er nyt, hvad der er genbrugt, hvis man kan sige sådan. Så... det var alt for mig. Jeg vil spille videre. Jeg skal ud og have noget at drikke. På et andet tidspunkt. Og så håber jeg, at I alle sammen får en rigtig god dag. Mit navn det er Nikolaj von Jensen. Og vi ses. Et eller andet sted henne. På det digitale. De verdens ting. Grønter. Mere grønning. Thank you.